Kravborg råfoder. Barf er et naturligt hundefoder. Ved du, at din hund er et rovdyr? Et rovdyr lever 90% af råt kød, ikke af tørret piller. Tørkost består af op til 75% korn. Korn er ikke naturlig føde for hunden. Hunden har brug for barf. Barf betyder bone and raw food. Hensigten er at fodre hunden på den måde, som vilde hunde og ulve ernærer sig på. Det vil sige, at fodre hunden så naturligt som muligt uden brug af tilsætningsstoffer, kunstig farve og andre kemikalier. Maden skal også være rå, da man ved tilberedning eller opvarmning dræber de enzymer, som er vigtige for, at hundens tarmsystem kan fungere optimalt. Råfodring har eksisteret i evigheder. I naturen ernærer hundene sig ved at spise deres bytte, og før tørkostens tid fodrer vi også vores hunde mere naturligt. Men efter at hunden er kommet ind i vores stuer og er blevet et populært kæledyr, har tørfoderproducenterne hurtigt fundet en måde at gøre det lidt nemmere for os at fodre på. Men hunden er og bliver en kødæder, og derfor finder vi det naturligt at fodre den efter hensigten. Når man fodrer med barf, er det vigtigt ikke at blande det rå kød med tilberedt mad eller tørkost, da hunden derved kan få maveproblemer. Så hold det adskilt og giv kun rå godbidder i form af lufttørret kød. Dosering: Cirka 2% af kropsvægten for en voksen hund, cirka 5% af kropsvægten for en ung hund og cirka 10% af kropsvægten for en hvalp. Er hunden meget aktiv, eller er der andre faktorer, der spiller ind, så skal tallene justeres i det enkelte tilfælde. Cirka 80% af fodret bliver brugt som energi. Procenterne er kun vejledende. Se på din hund, den skal hverken være for tyk eller for tynd. For mange racer er det en tommelfingerregel, at hoftebenene skal være dækket, og ribbenene skal tydeligt kunne mærkes. Fedme er direkte usundt og meget unaturligt for et rovdyr. Til opstart giver du din hund 24 timers faste, så maven er tom for tørkost. Derefter giver du din hund kalun i 4 dage. Så er I klar til at gå over til at fodre med forskelligt kød. Denne måde fodrer du på hver dag de første 3 uger. Derefter begynder I at indføre en bendag og en fastedag om ugen. Når ben skal udgøre din hunds kost for en hel dag, er det vigtigt, at der er masser af kød på benene. Ben er utrolig sundt, fordi hunden herved får sit kalkbehov dækket, og benene renser tænderne således, at hunden undgår tandsten. Fastedagen skal indføres, fordi det er sundt for en hund at få tømt maven. Her indfører vi først fastedagen, når hunden er cirka 1 år gammel. Hunden skal ikke have mad på samme tidspunkt hver dag. Der er ingen rovdyr, der på forhånd ved, hvornår det næste måltid kommer. En hunds mave er et rovdyrs mave, og den er ikke indrettet som et ur, der får mad på et bestemt klokkeslæt. Fra hunden er cirka 7 måneder gammel, bliver den fodret 1 gang dagligt. Et rovdyr fylder maven og ligger derefter og fordøjer. Du har ansvar for, at selvom din hund er blevet en del af familien på dine præmisser, så må du også give den ret til at leve som en hund. Så sæt dig ind i, hvad der er naturligt for hunden at leve af, og giv den dog den glæde, i stedet for at lave alt kunstigt for den, for at gøre det nemt for dig. Da det ikke er tilladt at sælge slagtedyrs maveindhold, som ellers vil udgøre et optimalt tilskud af vitaminer og mineraler, har Kravborg et tilskud, som drysses over fodret på samme måde, som du drysser salt på din mad. Følg doseringsvejledningen. Kravborg tilbyder blandt andet også brislingeolie, som kan tilsættes efter vejledning. Det giver en blank og glansfuld pels. I dag er det ikke besværligt at fodre med råfoder. På Kravborg pakker vi gerne en færdig pakke til dig, således du kun behøver at tage en bakke op i fryseren hver dag, tø den op og server den for hunden. Derefter smider du bakken væk. Bakken fås i flere størrelser, så det netop passer til din hund. Det er heller ikke dyrere end normalt tørfoder, og tænk på, at hunden kan udnytte alt i fodret, således at der er meget lidt afføring. Du vil hurtigt opleve en hund, som er bedre tilpas og ser bedre ud, da den nøjagtigt får det, dens mave er lavet til at fordøje. Især vil en forbedring hurtigt kunne ses på allergihunde og gamle hunde, der er blevet stive og trætte. Det er aldrig for sent at begynde. Det er i sig selv en oplevelse at have en glad og tilpas hund med en sund appetit, og det opvejer til fulde den smule arbejde, der er med fodringen. Vi har et stort udvalg i barfprodukter samt tørret kød.
Priser og forhandlerliste ses på vores hjemmeside.